Velkommen til Saxen C1 stuelejlighed. Her der får vi en stor fireværelses lejlighed på 102 kvadratmeter med have til, fordi den ligger i stueplan. Til boligen er tilhørende parkeringsplads i parkeringskælderen, som man blandt andet kan se lige her bag ved mig ved de her lysvinduer, der er i jorden. Til gadebanks-lejlighederne herude, hvor at Saxen er placeret, jamen der er mulighed for at komme i svømmehal og fitnesscenter og meget andet. Herudover så har lejligheden nok en af de bedste placeringer herude, ved vi ligger lige ved S-togstationen, som ligger nærmest et minuts gang herfra. Men lad os gå ind og kigge lidt på lejligheden. Velkommen indenfor i entréen i lejligheden. Herfra der kan vi tilgå to ud af de tre værelser, som boligen her indeholder. Her er et master bedroom. Vi kan også komme på badeværelset herfra, som har en dejlig stor brugskabine. Vi kan komme til vaskerummet, som er et tidligere gæstetoilet. Og her er der en nem mulighed for, at man kan reetablere, så det igen bliver et gæstetoilet, hvis man skulle have ro og lyst til det. Vi kan også komme til stuen herfra, som er dejligt stor og lang. Det vil sige, at her der har vi altså mulighed for, at vi både kan have et dejligt stuemiljø. Men vi kan også godt have et dejligt langt spisebord, så man altså har et godt spisemiljø. Derudover, jamen så indeholder boligen selvfølgelig også et køkken, og det kommer vi til via stuen. Det er dejligt lyst. Der er godt med bordplads. Der er plads til opvaskemaskinen, og herudover, jamen, så kommer vi til det sidste værelse i boligen. Lad os gå ud og kigge på udemiljøet. Vi er nu hoppet udenfor, og med til den her lejlighed, der er et dejligt udeområde. Her der har man terrasse, både under halvtag, men også med mulighed for, at man kan sidde ude under den frie himmel. Så lyder det her som lejlighed for dig, så kan du give mig et ring på 43 71 00 29, så finder vi et tidspunkt, at du kommer ud og se boligen på. Jeg glæder mig til at fremvise den til dig. Vi ses. Hej hej.